Hvad er status for autocamper-turismen, som du ser det fra din stol af? Altså den er bedre nu, end den var for nogle år siden. Altså vi har gjort en hel del, og kommuner og andre har også lyttet til os, men den er langt fra god nok. Vi sammenligner jo typisk autocamper-turisme i Danmark med det, der sker i Tyskland. Og i Tyskland er der jo ikke en eneste by, det er måske overdrevet, men næsten ikke en eneste by, der ikke har en eller flere autocamperpladser. Fordi det er et stort potentiale, og fordi tyskerne de gerne vil ud og besøge autocamperpladser og få nogle oplevelser. Dem vil vi gerne have til Danmark. Altså vi bliver ikke hørt nok, og ofte bliver vi måske lidt misforstået, fordi det er ofte sådan, at man tænker traditionelt. Det er svært at tænke nye tanker en gang imellem, har man indtryk af. Man siger tit i kommunen, så kan de bare gå hen på campingpladsen. Problemet er bare, at det er ikke det, som det segment her efterspørger. Det er typisk folk plus 50, der kører autocamper. Det vil sige, at de har ikke børn med. De gider ikke hoppeborge, soppebassiner og legepladser. De vil bare have fred og ro. Vi får at vide fra tyske undersøgelser, at det er det turistsegment i Europa, der er kraftigt stigende. Og så er det lidt ærgerligt, at vi nogle gange taler med autocamper-turisme, eller turister fra både Norden og Tyskland, Holland også, der så siger, nej, Danmark, vi kører bare igennem. Det er for besværligt, der er for meget forbudt at blive væk og gå hjem. I stedet for synes vi jo, at der skulle være nogle muligheder. Vi skulle give dem nogle oplevelser, vi skulle give dem nogle tilbud, vi skulle henvise dem til nogle autocamper overnatningspladser, sådan så de kunne blive her lidt længere. Mange steder ser vi, at lystbådehavnene de stiller areal til rådighed, og det er noget, der er meget efterspurgt, og folk de vil meget gerne komme der, fordi igen, autocamper-turister er sådan en slags lystbådssejlere på hjul. Det er det samme baggrund, det samme idé, det samme nysgerrighed, at der bliver udvist. Så det er velset. Så tænker du, at autocamper-turisterne, det i virkeligheden er guld, der bare ligger på gaden, som man kan samle op? Præcis. Og hvis man gør lidt ekstra for det, så er der et kæmpe potentiale.